Okay. Har du nogensinde følt dig usynlig eller overset på nogen som helst måde? Nej. Ja, det kan du bare tro. Det har jeg. Er det... Jeg er ikke særlig høj, så jeg bliver set lige henover. Nej. Nej, ikke rigtigt. Jeg er i fokus hele tiden. Ja, nu kan man sige, at jeg mangler lige et par centimeter, så man kan godt sådan blive lidt overset af dig i hvert fald. Så ja, lige nu er jeg overset. Nu prøver jeg at gøre mig lidt større, så ja, det er meget bedre. Nu er jeg i hvert fald ikke overset. Nej. Har du nogensinde følt dig overset? Ja. Det er da ikke dejligt at være overset. Men jeg, altså, det sker tit for mig, fordi jeg er så lille. Det føles faktisk ikke særlig godt. Det kan være rigtig, rigtig træls at føle sig overset. Hvordan er det at blive overset, Kenny? Nu ved jeg godt, det er nok ikke noget, der sker så ofte for dig, men nej, er det at som generelt, så bliver jeg jo ikke så ofte overset. Men at blive overset, det er jo forfærdeligt. Først så prøver man jo at lade som ingenting, men så mærker man jo lidt, der er forskel på folk. Så bliver man lidt ked af det. Det ved jeg ikke rigtigt, altså. Det må føles godt. Jeg ved det ikke rigtigt. Godt. Det kan vi godt lide. Good. We're Finns, so that's why. Det er ikke noget hyggeligt. Det er trist. Formand for idrætsforeningen. Ja. Vi har et spørgsmål til dig. Hvordan føles det, når man bliver overset? Jamen, det er jo ikke så rart at blive overset. Så enten så fylder man for lidt, eller så fylder man for meget, så man flyder ud. Men, men det er ikke spændende. Så det er jo rart at slå igennem på et hold, for eksempel. Ikke også? Så en af vores målsætninger inden for idrætsforeningen, det er jo, at alle skal være med. Og få lov at lave noget spændende. Og så, når vi spiller de skarpe kampe, så er det det bedste, der skal holde. Det er klart. Men alle skal have lov at være med. Man skal ikke blive overset. Det er vise ord fra selveste formand. Hvordan føles det at blive overset? Det er da ikke særlig dejligt. I don't know. I guess it doesn't feel nice. Depends if you're actually doing something when you don't want people to notice you, I guess. Well, then it feels awesome. But usually it feels bad. Meget ubehageligt, for helt ærligt. Jeg har oplevet flere gange. Jeg bliver overset, det... Ja. Det kan have nogle konsekvenser senere hen. For eksempel, man godt bliver alene mange gange. Man bliver alene nogle gange, og... Hvis man bliver overset, så føler man sig ikke så meget værd. Kakarie onira i konimilie. Osjećaj grozan. Zato što nisi primećen, a svako od nas ima potrebu da podeli neka svoja osjećanja sa drugom osobom, jer nije dobro da je čovjek sam. Tako da zaista je grozan osjećaj. Thank you. Hvordan føles det at blive overset? Det føles ikke særlig godt. Man får rigtig dårlig selvtillid af det, og ja. Men for det virkelig dårligt. Ja, Garvin, kan du forklare os, hvordan det er at blive overset? Ja, for eksempel, hvis du går i skole, du arbejder hårdt, du får 12 tal, men din lærer, han siger kun 4. Du får kun 4. Men din uddannelse bliver dårlig, livet bliver dårligt, men du skal bare blive. Gud, han overser dig aldrig, men han husker dig hjerte. Det er rigtig godt.